Hej YouTube, Lukas her. Jeg tænker lidt, at vi skal kalde mig ved mit gamle brugernavn, der er jo uploadet tidligere videoer om RuneScape og alle mulige andre crap, jeg ikke lider. Darfy HD. Eller bare Darfy. I dag, der på grund af jeg keder mig utrolig meget. Lad mig bare sige sådan. Nå, men i dag, lige inden her til supporttennis, der jeg gerne vise jer en video, fordi der er rigtig mange problemer, som har svært, og der er rigtig mange folk, som har utrolig svært ved at sætte et surround sound anlæg op. Og det er faktisk ikke så skide svært. Så her, jeg har sat mit op, nu kan jeg lige prøve at vise jer det. Her, der har jeg så min computer, eller computeren står der, det er så skærmen jeg bruger. Middelhøjtaleren, højre front, venstre front, højre bak og venstre bak. Eller når du så sidder over i sofaen, der er altså venstre og så højre, ikke? Og der har vi subwooferen. Det er som regel bedst, at den står midt ude i rummet, mens det ser det case ud. Så sæt den lige ind til siden, eller send for et eller andet. Nå. Hvis vi så lige går om bag i og kigger her, der kan du se, at der sidder der nogle ledninger her, som så går ind. Altså nede bagpå her, lige under. Man kan ikke rigtig se det på grund af ledninger eller sådan noget. Der står der, hvor ledninger til hvilken højtaler skal være henne. Så lad os antage, at der står højre front her på engelsk, altså right front. Så er der så front heroppe, så er der right og left her. Så det er venstre. Så sætter du de to ledninger, der passer ind i der, ned til den, hvor der altså står front left. Og så gør du så med dem alle sammen, både alle højtalere og subwoofer og sådan noget. Og så på min, der for at jeg kan få lyden fra en computer til selve surround soundet, der har jeg været at købe sådan en kabel her. Sådan en rød en, eller sådan en rød, sådan en hvid, hvor der står her, der står der left ved den hvide og right ved den røde. Og der står der så AUX1, og som I kan se, så er der også nogle andre her, som så hedder AUX2, og som så hedder SW og AM til dem her. Nå, men jeg har i hvert fald taget AUX1, hvor det er, jeg så har sat den ind i min computer i jackstikket her. Så er det, og så her, der står der, jeg ved ikke lige hvor godt, at jeg kan se det, der er så i hvert fald input på den knap der. Så trykker jeg så bare på det. Prøv lige at trykke. Så står der AUX2 input. Så går vi videre. FM. Så går vi videre. Så kommer jeg til AM. Trykker en gang til. Så går den over på save DVD. Og så off DVD. Og så AUX1 input. Jeg prøver lige at sætte noget musik på, så jeg kan høre det bare lidt stille og roligt, ikke? Vi har sgu bare luksus med Medina. Den er meget god. Den kan vi godt lide. Jeg prøver at høre det her. Hvis jeg skruer helt op, så sparker det rimelig meget røv. Men hvis der er sådan andre spørgsmål, I godt kunne tænke jer videre med elektronisk, eller hvad det nu er, så kan I gå ind på Facebook, og det var sgu et sjovt billede, der var lige der. Upti. Og jeg er fan. Det skal der også have plads til. Det er Alexander, det der. Nå. Så kan I gå ind her, og så kan I adde mig. Jeg hedder Lukas Gustavsen, a.k.a. Rapperaf. Hvis I vil, så kan I bare adde mig og stemme nogle spørgsmål og sådan lidt. Og så skal jeg nok svare på dem herinde på YouTube. Nå. Tak for i dag. I må have det luksus.